Hej alle sammen, og velkommen til. I dag så sidder vi og filmer igen, og vi sidder og spiller Dead Run, og jeg er lige gået ind i game, fordi jeg lavede lige en fejl. Jeg havde taget min mikrofon fra, så ja, så starter jeg lige forfra. Men i dag sidder min lillebror ved siden af mig, hvis det skulle undre noget, og jeg har fået en ny mikrofon. Ja, det lagde jeg nok mærke til lige før, hvor jeg sagde, at jeg skulle starte forfra. Og jeg har fået en ny tastatur. Og det fik jeg i julegave i går, og ja, og så skal vi prøve noget Dead Run i dag. Fordi jeg kunne godt tænke mig at prøve at filme noget Dead Run. Det er jo ikke fordi jeg er sygt god til det, men jeg har spillet det ret meget. For eksempel hvis I kan se her. Nå, nu har jeg ikke mit banner på. Nå, det. Men så det her det går ud på sådan, der er nogen derude, som så skal få, så har de sådan nogle forhindringer. Og der fik jeg lag i starten. Og så skal de prøve at få os til at blive dræbt. Og så går det ud på at komme i første mål af os. Jeg lægger bare rigtig meget lige nu. Hvor er jeg dum. Og hvad skal man her? Nå, det er fordi mit map ikke loader. Det, jeg ved ikke hvorfor, men det er altid når jeg filmer. Okay, nu det her, det går virkelig dårligt. Sådan der, så går det lidt bedre. Hvad? Kan ikke load mit map? Eller mappet? Det her, det er knap så godt, at den ikke loader mappet. Ej, load nu det map. Please. Men ja, jeg køber også snart en ny computer, og så kan jeg lave lidt bedre videoer. På grund af det her, det kan jeg virkelig ikke holde ud. Det, ja. Jeg håber, at det er okay, at jeg nogle gange lige skal stoppe det der. Måske 2 eller måske 5 videoer mere, så har jeg nok den nye computer. Det var rigtig dumt. Men ja, I må meget gerne skrive i kommentaren, hvad I har fået i julegave, hvis I altså jeres bedste gave. Min bedste gave var mit tastatur. I må meget gerne skrive, hvad jeres bedste gave var. Kunne jeg godt tænke mig at vide. Jeg kan jo ikke lade på kurven, når jeg ikke kan se bloksene. Jeg lægger så meget. What? Er det ikke rigtigt, Frederik? Jeg lægger helt vildt meget. Det kan godt være, at det ikke ligner så meget på video, men jeg lægger virkelig meget. Hvad? Okay. Det her, det er måske ikke så godt. Jeg tror måske bare, at vi går ind på Super Awesome. Eller, Frederik, sig lidt stille. Han larmer lidt. Nej, jeg giver op. Ja, vi siger dø. Nej, men vi går ind på, jeg tænker, vi bare går ind på Super Awesome. Skråstreg server. Jamen, skal vi bare gå ind på... Nå, jeg skal lige i larmelobby. Det skal jeg lige. For at få tanden væk her. Ja, det lægger. Nå, sådan der, nu lægger det ikke helt meget. Jo, det gør det. Kit. Hvorfor kan jeg ikke tage Kit Vivi nu? Om 1 time. Nå, Frederik går lige ud af tiden. Tak for info. Og streg. Kan du lede? Wait SP. Jeg skal lige se, hvor mange weights jeg har. 116. Hvordan har jeg fået nye weights? Der er en eller anden, der har weightet mig plus. En eller anden supporter. Ellers så har jeg bare fået karma. Nå, det er lige meget. Jeg skal faktisk også lige til min shop. Så skal jeg home. Se.
Jeg skal også lige... Det kan godt være, at jeg ikke er så god til at gå og sådan noget, eller i Minecraft. Men det er fordi, jeg lige skal have... Sådan lige vende mig til det her nye tastatur, for der er en masse nye knapper, de sidder sådan lidt anderledes. Så, ja. Men det er også en af de ting, som jeg også lige skal have vendt mig til og sådan noget. Og vi kan måske lige gå ind på Drage-HP, og måske slutte den af, eller et eller andet derinde. Bare lige spectate hackers, imens vi snakker lidt. Men jeg ved ikke helt, hvad vi skal snakke om. Hejsa. Kan vi lige skrive? Nå. Vi kan lige gå og se. Nej, vi skal ikke se, hvor langt vi er nået med det nye map. Det må man vente til at se. Okay, lige skrive, at jeg filmer. Så. Marcus Martinus. Hvorfor? Nå, okay. Jeg ved ikke helt, hvad vi skal snakke om, men ej, hold lige op. Maja. Kommer min lille søster ind og forstyrrer. Nå, jeg har en lille Bullerbob. Prøv at se. Frederik, har du set Bullerbob? Nu kan vi lige ride lidt på Bullerbob. Han er faktisk ret hurtig, Bullerbob. Ej, nu forstyrrer min lillebror mig lige. Men ja, så nu går du ud. Nå ja, men som sagt, så forstyrrede min lillebror mig bare. Men nu er hun ude. Frederik, han sidder stadig ved siden af mig. Han sidder bare og trykker på mit gamle tastatur, hvis jeg... Nå, jeg har jo en kat. Nå, jeg synes det... Ups, det snakker vi ikke om. Shift. Sådan der. Jamen, jeg tænker også bare, at vi slutter af videoen af, at den begyndte på 8 minutter. Jeg ved godt, at sidste video, den var ikke særlig lang, men det var også bare fordi, jeg skulle vise dragepapir lidt rundt. Jeg skulle tænke at gøre en. Vi kan slutte af det her nede i casino. Frederik, hvor skal vi slutte af? Skal vi slutte af her? Eller her? Her, okay. Frederik siger, at vi skal slutte af her. Nå, men tak fordi I så med, og håber I kunne lide videoen. Farvel.